Halløj, og velkommen til. I dag er der simpelthen kommet et våben, der er unvoltet, og den er her. Det er Heavy Sniperen, og den har jeg glædet mig meget til. Det skulle være der første dagen, men så blev det sådan ligesom udsat, det der Winterfest event. Så det første dag, der var et våben. Hvad var det? Det var ikke Heavy i hvert fald, det var noget andet. Jeg kan ikke huske, hvad sådan det var. Ja, men vi kan spille med det i dag simpelthen, og så er der også Solid Gold med det squads, og der tror jeg ikke den er i. Jeg tror kun det er normale games. Så jeg må ikke finde nogen at spille med der. Ja, jeg gider ikke den glider. Men jeg skal da have den alligevel, bare fordi den er gratis. Så har vi lige det her backbling her, som man ikke kan se. Okay. Er den så nogen steder? Det er den måske heller ikke. Den er der. Kan I så se den her? Okay, den er der. Okay, det er bare fucket. Skydegøren! Nå, vi skal lige spille lidt med den der sniper, tror jeg. Så må vi lige se, hvordan der var ledet. Skal jeg have godt sniperskin på? Hvad er et godt sniperskin? Det må være et eller andet, hvor man nemmere se. Bedste sniperskin. Hvorfor satan, de skal snipes? Ja! Jeg tænker, det er nok det bedste sniperskin, der. Har han gået ned i launcher? Ja, men jeg har helt sniper. Jamen, det har jeg ikke lige match til det her. Okay, det rammer det der. Skide godt. Det havde jeg ikke regnet med. Han kommer så først. Tror jeg. Nej. Han... Oh my god. Very, very smart player. Skide godt. Ui, jeg kan godt se, hvordan du prøver at markere. Bare roligt. I see it. I am getting in. Det kunne godt have gået helt galt til det her. Ja, hvis vi havde en trap, så havde det gået rigtig galt. Ja, jeg kan nemlig også sige, at jeg havde en SMG. Der står og bruger en... ...som tingue i. Gurkeskurk. Det er noget af et navn. Det er et stærkt navn. Han kommer til at nakke mig, det ved jeg allerede nu. Men han er ikke i tvivl. Fucking doggy style også begge to. Jop. Er du klar til at prøve at snipe ham her? Skal lige op på land. Ja. Yeah. Okay, 3, 2, 1... Ej, det synes jeg, der ramte det her dommer. Han står altså også bare ude med sin store heavy sniper penis. Han sniper også lige med det. Jamen, det gør han. Han er ikke bare... Det er gurkeskurken, det der. Man er i tvivl. Han er med. Han har ramt 150 med den. Oh, let's go. Fungerer jo ligesom en normal sniper. Oh, dobbelt heavy sniper ham, er du klar? 3, ja. 2, 1, go. Nok. Det er Jakob player, så kan godt være, det er gurkeskurken den anden. So smart, kønne. Er du klar? Vi kan gøre det igen. Sidder de bag en væg? Ja, jeg kan ikke se ham. Prøv lige smadret væggen der. Han tager med. Han lurer med maiden. Go. Nå, vi følger ham. Det er gurkeskurk. Jamen, den havde jeg kaldt den der. Okay, det er dobbelt heavy sniper potentiale der, tror jeg. Kan du skyde den væg der? Oh, okay, der hvor han sidder, ham der astronauten. Ja, den er nok. Oi. Oh, he knocked. Trap nederne og sådan der. Hvis vi lige... kunne ramme. Sneaky der. Det kunne være rigtig godt. Bare fat i gang i. Skal vi ikke mere fald med en lysvær her? Vil jeg gære ting ind? Der er en bag dig også. Kom. Ja. Hvorfor? Jeg prøver bare... han kom i ryggen. Ja, der er tre mand nede under os. Ja. Og to har blivet jagtet mig. Ej, jeg sådan en storm forsvinder. Bare lige lad mig smutte hen over her. Nej. Det var triple heavy sniper. Ja, det var sgu voldsomt. Bum. Holy shit. Ja, det er voldsomt. Jeg kan ikke finde nogen, vi snakker om. Det var ikke... en smag, det der. Er det over os? Ingen idé. Den er en god. Sigtens. Jeg kunne sige en skid. Ja, men jeg tror, jeg stod lidt forkert, for jeg røg ikke igen rammen. Okay, han snakker så bare, så tager du og skyder sig. Ja, han han er irriterende ham der. Ja, han er nok. Nice. Han er skaldet. Jeg har mange ting.
Ej, det er bare i blinden, det jeg skyder. Du, jeg tror også, du ramte ham, ikke? Nej. Nej, jeg tror ikke, det gør. Kalkuleret. Det er nok det mest kalkuleret nogensinde. Er der ikke noget skjold? Veldig nice. Han er knocked. Kom igen, min ven. Er han skred? Er det inden for zonen? Han hæver snart om den anden. Ja, har du en sniper? Ah, nok den ene. Kom igen, min ven. Ui. Den er dog ikke heavy, så den er ikke så cool, men altså. Den går da stadig ondt, hvis det er i hovedet. Han bærer rundt på midten. Okay. Så er Brisser det mindst ikke nu. Har de fået ham op? Jeg ved ikke, hvor han blev af. Kan han så gå i busken? Er der ikke en busk lige fremme? Nej, men er der ikke en busk lige herfremme? Jo, han er i busken. Get him! Ding! Ej, du har da ramt. Den havde jeg regnet ud, den der, jeg er en bush warrior af natur. Så den der, den havde jeg godt set komme. Så vi skyder til dig. Det er showy. Det er showy. Han ramte 100. Jo, han er død. Prøv at skyde efter den bag mig. Den ene er hvid. Ja, sjov. En ramte 100, ham den det hvide. Ja, det hvide skin peger op og ramte 100. Vi er inde i zonen. Det er vi. Der havde han noget spændende ham dagen, ham der. Jeg førstede. Han ramte 115, ham eller noget. Det er min AVG, han ramte 115. Den derude. Det. Ja, han er faldet. Ja, han er død. Kom igen, min ven. Så er der en tilbage. Ej, nej, nej, det kunne godt have ramt det der. Det kunne det der også. Nej, okay. Nej! Jeg står og håber, at jeg rammer ham 23. Nej! What? Hvordan rammer det der 23? Jeg står lidt næsten i hovedet på ham. Rammer ham 23 med en blå tag. Den tænker, den har du styr på, den jeg kan gå ja, det troede jeg, det troede jeg sgu også, jeg havde. Så skadede min tag 23. Det er selvfølgelig uheldigt. Ja, det er ikke 5, som Luffy er vant til, men altså, det er stadig ikke meget af det, altså, ikke? Så one-shotter han mig. Det var den kone, du var sat. Det var hans kone. Jeg satte en trap, så han nåede at blokere den. Hvad du biler derind? Så bare beundre det her træ, så jeg bare snipede lige skallen. Jeg står under sådan en flot busk herovre. Og så kunne bare skyde på mig og... Haha, det nåede du nok ikke, hva'? Kom igen. Wait, den er også ny. Det er yeah. Elsa Slot V2. Er det sådan en skammel, eller hvad? Ja, det er, den er meget lille i hvert fald. Han skal eller noget. Han er død. Kom igen. Ja, jeg er helt i rampen, og jeg har lyst for i hånden. Og en af dem. Jeg har muligvis har hundet dem hele vejen. Så der er chest derovre. Der er heavy sniper. Altså der er nogen der skulle droppe noget her. De har fået en gave, de har alvor. De har 100% heavy snipers. Det gælder bare lige om lige og... Jamen kan man overhovedet få dem i drops og gaver? Nej, men de har fået dem. Det er 100%. Okay. Trust. Der er et airdrop lige herovre syd. Så vi skal være træls med lysvær, eller hvad? Jeg ved ikke, om det er noget red. Jeg tager hovedet på en. Helt ude. Nå. Er det dem alle sammen? Tror jeg. Så må der godt lige være heavy sniper. Tak, jeg synes måske, at det er, at du har løjet for os. Ah, kig nu lige det bedre efter. Jeg kigger. Se, der var for eksempel lige pixel til dig, ikke? Det er du glad for. Ja, det er jo ikke det, du havde lovet, så der er også pixel til dig, faktisk. Også selvom du lyver for mig. Det bliver jeg rimelig glad for. Ja. Det bliver sådan noget der. Også selvom du lyver. Så. Jeg ved ikke lige, hvor de er gemt. Nej, de har taget den med i graven. Jeg er klar, den der kist. Altså, du kan ikke blive med at sige det jo. Så på et tidspunkt, så er det jo rigtigt. Præcis. Det er sådan fungerer det ikke. Der er en derovre. Han er heavy. Wait, der er en her. Der er en her.
Han er død. Jeg kommer. Han var alene. Du er sådan en disco dame. Hvor er det, du skyder til dig? Ja. Ja. Godt svar. Hvor er den? Ja. Ja. Rød marker. Yes. Løber der ved busken. Der må der ligge snipe en til. Han er nok en fisk. Ja, lad være med en fisk. Der er en mere. Han har en øvrig sniper. Jeg har en grøn sniper. Han står bare og har pigge. Den ene er ramt 30. Nok. Ja, jeg fik den ene. Fisken kom op igen. Men jeg er nok ikke. Jeg kan jo ikke se noget af det, hvis lige står med. Jeg kan ikke se noget på snemanden heller. Men planen er, hop ned, hop ud af snemanden, så ikke tager forlæmmes, og så nu sku. Jamen, jeg gør det uden snemanden. Ja, ja, jeg hopper bare ned. Det er voldsomt. Ud. Vil du have en? Ja, det er det, jeg er lidt for højt op, så kan du hente den snemand, det overgør jeg fandme. Jeg kan komme op til dig. Så vil jeg gerne. Så skal jeg bare om til at spille Max. Max, skyde godt, Mats. Skal jeg bare spille sin Max, du. Jeg tror, han har ikke bygget om bagved her. Prøv, han kan prøve at split mig. Det gør han. Han prøver at skyde ned. Ej, så bygger han væk! Hej. Så sat. Jeg kommer med op. Han har sådan en grenade launcher. Jeg lader heavy. Jeg prøver. Yeet! Så sat, men jeg spiser om lidt. Han er hernede. Jeg er klar. Ej, nu. Kønne. Ej, kønne. En flot hat, du har. Jo tak. Sæt lige nogle traps rundt omkring, bare lige hvis han kommer til at gå i dem. Fordi jeg har en masse af traps. Han er i min box. Ja, det var det. Ui, lige før jeg fik edit ham. Han er stor her. Hvordan rammer det, det er jeg ikke dommer? Der er flere snemmen. Vi kan lige nå den sidste gang. Her. Okay. Kan skal kan lige få ud i stormen med snebolde? Oh. Ej, det er andet ikke. Han løb ned i min trap. Det er jo... det er der ikke så meget at gøre ved. Det er selvfølgelig uheldigt. Det var også træls, jo. Det... Ja, det er jo det uheldigt. Han ville gerne vinde ham der. Ja, det er lige imponerende, han gad at være i livs eller andet tid. Det er for noget musikmix, jeg kan høre. Hvad er det hænder der? Det er altså meget smitter på speed, det der. Skal bare hakkes, du. Allerede en, så må der også have flere. Ja, jeg mangler kun 7. Okay, jeg har sagt, der var 8. Er 4 hjul, tror jeg, eller hvad? Jeg er tiden! Ah, okay, den anden er ikke hjul, tror jeg. Nice. Havde de kun normal sniper? Nå. Au, for sådan er han kunne se mig derfra. Kan jeg komme over og rest dig? Ja. Kom tilbage. Står inde i boksen lige foran. Jeg er ikke kommet ned over. Ja, au. Han har 75. Han er low. Low. Nice. Han har også navy sniper. Yay! Sådan. Der er en, der går ned til jer. Åh. Ah, dommer. Det er den udskub. Det synes jeg. Hvor er den? Han er lige ved mig. Han er ramt hårdt. Åh, der er to stadigvæk. Den ene er skaldet. Et rødt skin. Så der er en spark. Han er en nox. Den anden, han er low. Ja. Yeah. Jeg kan ikke holde noget af. Jo. Han død. Han død. Der kommer DJ'en. Hvad skal du gøre? Jeg trappede lige ved siden af. Jeg satte en random trappet hook på det, vi måske begynde ind med. Jeg lige herovre. Der er en af snipet. Jeg har no-scuppet ham. Ja, nice. Der er en tilbage. Der er en tilbage. Ind i hans box. Alle sammen. Nå, men vi fik den heavy sniper hver i det game her. Det er da progress. Det er det. Og den ligger grædning med os ekstra her. Næste game, nu kommer man bare til at regne med dem. Ja. Jeg synes, du lover mange ting. Jeg synes ikke rigtigt, det er sådan... Kønne. Undskyld. Man skal manifestere ting. Det er fordi, du ikke tror på det. Det er ligesom julemanden. Don't stop. Kommer jo ikke, hvis det er du ikke. Hvis du ikke siger... Kom så, julemand. Når du tror nok på det højt nok 4 gange, så kommer han ikke. Nej, det er rigtigt. Jeg siger sådan en magisk ramse. 4 gange. Det er det. Men hvad fanden er det for rap, du har? Har det været i shoppen? Ja. Det ser sgu lækkert ud. Ja, det er meget nice. Altså, jeg synes faktisk, det er imponerende, at jeg ikke er blevet snipet endnu.
Ja. Så din tager du den. Ja, det gør jeg. Men... Men ja. Det er også... Det er modigt. Ja. Det der, de over, er der ikke ind i huset, gør det der? Der var den da. Yeet. Ja da. Very nice. Det er en til Kerner Gaming. Jop. Jo, det er inde i huset. Ja. Det lyder som om, der er mere end én. Altså, hey, nok. Sådan. Jeg var klar til at marke ham, og så bare kaste nades til ham. Kaste nades alligevel. De... Han er også død. Jamen, det var da fandme en sniper. jeg tænkte ham der, han løber over til hans mate for Riz, så kan jeg nade ham den der gang. Og så skyder du igen derfor. No. Denied. Lad os prøve Jesper. No. Vi bruger alle de mats, de skal bruge til lame, for at få lame, mand. Nok, man. Ej, venner. Der er en mere. Skab. Okay, du er ikke ham der. Han havde fandme meget liv. En low. Han er også. Nice. To skoldet for en også. Er der ikke mere nu? Ja. Så er han tvæk her nemlig. Jeg har no-skubbet ham der, og han dræbte mig samme øjeblik. Så det er selvfølgelig... spændende situation. That ankle do. Nej, okay. Se det... Ja, det er lidt heldigt. Tre mand på samme tag. Det er kratte med hyggeligt. Ja, det bliver rigtig godt. Ej, så den forkerte sniper, der ligger her. En grøn en. Det er uheldigt. Der var den rigtig. Okay, kørende on a roll. Og en gave. Ej. Find de to kørende. Jeg har fået en gave, kan man... Jeg tror ikke, man kan få dem i dem. Jørgen, gør du lige mit våben der? Jo. Jeg kan også høre, at du snart skal vi kalde Jørgen hjælp, må du i hvert fald. Jeg må også få den der AA, hvis du gerne have den normale sniper der. Ah, så okay, nej, shotgun. Han er ramt hvid. Han er low. Skidegodt. Hun er i en båd. Der kommer nogen i en båd. Ej. Slip dem. Ej. De hopper simpelthen midt, altså ude i vandet. Bare ude. Det er en forreste en heavy sniper. Han er, er ramt 0-60, den forreste. Dagen! Ramt du. Knocked. Nej. Men det havde været vildt. Jeg havde det. Ramt ikke, kan du jeg går, ja. Jeg kysser ham lige på kinden. Lige i skallen. Og der er et helt holdrød. Ja. Der er lidt før alle mulige nu. Ja, jeg skal væk her. En skaldet. Der er nok. Kommer lysvær her. Kommer en skaldet. Det er begge to. Nej, det gør han ikke. Han er slidt. Noice. Der er lysvær for days. Det var kaotisk. Nej, overhovedet ikke nødvendigt, men altså. Hvilken en af dem er det, der racer? Ja. Det er en nok. Loading. No way, vi er ikke en af os bliver sniper igennem den bus her. Altså, der er en, der ligger nok dog. Inde i bussen? Ja, han er død. Double sniper. Ja, først om. Han anden er blevet over. Han er cracked lige foran. Piss! Yep, man vidste det ville ske. Ja, men jeg... Jeg holder den. Okay. Jeg har knocket ham. Nice. Ja. Det var sgu ellers en savage killer. Jamen okay. Det er kun dem, der tager. Det var også på tide, synes jeg, jeg måske blev sniped. Shit. Ja, en er nede under mig. Åh, han prøver at komme op. Bare flår ham af. Mate, bliv nede.
High ground er ikke for dig. Der var kone til over. Og så fik der Mads Nevold. Ej, det er selvfølgelig også uheldigt, det er det der. Hvor er den? Er der ikke den der, jeg vil bruge det? Jeg vil vink til ham. Det ligner overhovedet ikke, altså, den der indikator for, den ramte, det er overhovedet ikke, der den ramte. Men det fungerer fint. Er der også langt ned? Han prøvede virkelig at få den high ground, så får han bare en snebold i bunden. Ja, jo. Ej, det var så uheldigt.